Hej, det er Felipe, og velkommen til min YouTube-kanal. Vi skal åbne min V11-vores. Jeg gik 14-6. Ja, jeg var nødt til at køre en masse kampe på 1-0, så jeg kunne nå, fordi promoen Foot Captains udløber om 3 kvarter. Så ja. Så på den anden account, der laver jeg også en video. Den lægger jeg op, hvis jeg spiller den. Så filmer jeg den. Og jeg optager den. Og der kommer jeg ikke til at køre nogle kampe på 1-0, fordi der er der ikke nogen, der kommer hold 2 ud. Jeg aner ikke, hvornår du kommer ud, så ja, det kommer nok først ud næste uge. Men her får vi 2 playerpack, en Atletico Park, Hunoko Park og 15.000 coins. Og der er en Mbappé på Team of the Week, så lad os se, om vi kan få det. 2 playerpack. Jeg regner ikke med Mbappé, men lad os se, om vi får. Vi får Luis. Skal vi bruge ham på højre bakken? Det kan vi godt, som han har skrald. Ja, vi tager ham, altså for, ja, for rating. Vi kan bruge ham, og så kan vi skifte Pau ind, for han har kun 74 i fysik og 74 i forsvaret, det er lort. Men Mbappé måske! Okay, vi får ham her også, han er også god, super sub, god indskifter, altså godkendte player picks. 84, 84, altså det er godkendt, eller 4-4. Hold lav og høj, ja. Det er godkendt, godkendte player picks. Så lad os se. 18.000 coins, lad os se, hvad vi får i de her to pakker. Vi har så kun to pakker. 50 pakker og 100 pakker. Så det bliver en kort video. Det kan også være, at så laver vi lige SBC bagefter, hvis vi får gode. Kom så, 50 pakker. Walkout. Får en walkout. Stor walkout, tror jeg det er. Det er en Handanovic. 88, 86. Så det var ikke stor walkout. Og Højbjerg og ja. Yeah. Godkendt. Godkendt. Godkendt, så lad os se, hvad vi får i den næste 100 pakke. Og så, om vi skal lave kamptaske, eller om vi skal lave... Vi får et board. Det er Sverige, det er en Zlatan. Må vi bagved inform eller sådan noget? Få en inform! Ja, to dubletter. Stabilt. Jeg skal lige alt det her lort her. Sådan. Sådan der. Så har vi 20.000 coins. Spørgsmålet om vi skal lave på den anden account, der laver jeg månedens spiller Martin Thier. Men det laver vi ikke på den account. Vi laver simpelthen ingen af, vi laver en kamptaske. Men nu vi mangler Hollanden. Fik vi også lige, at vi kan bruge. Så bare ham her overvejer at bruge. Fordi jeg ikke kan bruge ham mere. 84. Okay. Men så kan jeg godt, hvad vi laver til den her, og så på den anden account laver vi. Ja. Slattern 84, Slattern. Vi putter også Jones ind. Han er spillet for kamp. Vi har ham på den anden account, og på den anden account beholder vi ham. Men på den anden account indsender vi ham. Sådan der. Så skal vi have en team to week. Vi har en team to week. Men det er en lort en. Det er en, der er rigtig skrald. En 75 på det. Så hvis vi tager ham ind nu, så falder den ikke i vurdering. Men så har vi kun 33 i holderen. Det er lort. 38 nu. Plus 4. Ja.
Så hvis vi bruger ham her. Han linker os. Og vi kan lave det nu. Vi indsender også Martinez. Vi er nødt til. Ja. Vi har ikke brugt ham i mange kampe. Men ham indsender vi nu. Også fordi, jeg synes, det er 42. Altså, det er der, der er dumt at indsende Martinez. Men nu gør vi det. Og vi indsender også Tarabi. Slutning i den her video. En kamptaske. Ja, det har ikke været UF, eller været gruppen. Spansk. 5 stjerner skills. Det er ham, vi tager. Vincenter. Martinez. Dumt er det nok, men... Så kan jeg komme ind i stedet for ham her. Han er også bedre end Power på liste, og så sådan der, og så kan vi smide ham her ud. Vi sælger ham ikke, fordi vi skifter ham nok ind, og så har vi en højrebak. 84 i hurtighed, eller noget, det er lort, 85 i hurtighed. Det er det nye hold. Sådan der. Godkendte Blairfix og godkendte, ja. Det var det for den video. Ja, det var godkendt det var alls. Ja, men hvis du kunne lide videoen, så like og subscribe. Og så ses vi i min næste video. Hej hej.